Velkommen til Storydays 2020. Et lyd- og billedunivers skabt af Mofibo og People's Press. Goddag. Jeg hedder Jesper Stein, og jeg har skrevet krimiserien om Strømmeren Aksel Steen. Det er nu ikke derfor, jeg er her. Jeg er her i egenskab af mit gamle fag, journalistikken. Og det er jeg, fordi jeg skal tale med debutanten Walter Rebernik, som har skrevet krimin Jæger. Og Walter, han er udover at være både sjov og charmerende, uddannet jurist og arbejder som advokat. Han er født i 1972, og han har skrevet den her roman Jæger, som... som man af en eller anden årsag har inviteret mig ind til at spørge dig om. Og det kan jeg egentlig godt forstå, fordi det er en roman, som jeg rigtig godt kan lide. Den har, jeg vil ikke sige lidestegn, men altså den er lidt i samme genre som noget af det, jeg selv har skrevet. Og det er den, vi skal tale om, Walter. Og det er ikke tilfældigt. Nej. Velkommen til. Tak skal du have. Vi skal snakke lidt først om, om det her med at være, altså bruge sit fag, sit andet fag til at... til at skrive, om man så må sige. Mm. Fordi det er jo sådan, for mit eget vedkommende, jeg har skrevet en roman, hvor der var en tredjedel af den foregik i en retssag. Og der var jeg altså inde og sidde på forskellige advokatkontorer og diskutere med nogen, eller ikke diskutere, men interviewe nogen af dine kolleger om, hvordan foregik det ene, og hvordan foregik det andet, osv. Det gør de fleste krimiforfattere bruger ret meget tid på research hos fagpersoner. Ja. Men der skal du bare ringe op til din... til dig selv? Det er ikke så svært. Nej? Ikke den del. Nej. Men prøv at fortælle om det. Hvad er din erfaring med det, altså? Ja, som jeg siger, nu er det jo så ikke en retshedsbog. Og man kan sige, det kan godt være, der er en ledig plads der i den danske litteratur. Det er det. Fordi det er ikke noget, der er særligt beskrevet i de danske krimier. Man ser det utrolig meget i USA, og de bøger, der kommer derfra. Men det har nu heller ikke været min vision, at det var det, jeg ville. Det har altid været fortællingen og eventyret, jeg synes, der var det mest spændende. Men det er rigtigt, der er en retssag, og det er der også i den næste, og det var der også være den tredje, fordi det er ligesom en central del af, hvad kan man sige, hele den underverden, som jeg elsker at beskrive. Ja, og det er jo godt stof, ikke? Altså, det er godt stof. Det er jo derinde, hvor at folk bliver sat på plads, eller i hvert fald man forsøger at sætte dem på plads, ikke? Jo. Og det er da rigtigt. Der har jeg ikke været, så har jeg ikke haft behov for at ringe til nogen. Nej. Så det er dejligt at have den der base der. Ja, men det er jo ikke bare retssagen. Altså, det er jo, som der også står her i på flappen, at altså, han er desuden mange år i karateudøver, så bogen tager afsæt i netop kampsportsverdenen. Så den tager afsæt altså, i nogle ting, som, som jeg jo jeg kan let sætte mig ind i. Det er jo det, man gør. Det er personligt selv har gjort, og rigtig mange andre forfattere, jeg kender, har gjort. Jamen, man tager udgangspunkt i det, man ved noget om selv. Det har du så også gjort. Det er det nemmeste, ja. Og det er også fordi, at så kan man virkelig beskrive... Altså, det er jo nemmest at beskrive noget, hvis man ikke bare ser, at man også føler det. Ja. Og det vil sige, at jeg har været der selv. Ja. Og jeg har jo mærket den der knugende fornemmelse i en retssag masser af gange. Ja. Og jeg har også mærket en knugende fornemmelse, når jeg tog min gi på henne i karateklubben og skulle ind og slås. Ja. Ja. Og det er klart, nu er det ikke, fordi det er en kampsportsbog eller en retssagsbog på den måde, men det er nogle fornemmelser, som jeg har mærket på min egen krop. Ja. Og det giver selvfølgelig... jeg kunne forestille mig, at den bedste til at beskrive bankrøveri var også en bankrøver. Det har jeg ikke prøvet, men det er samme princip, kan man sige. Ikke? Men kan vi prøve at nærme os det, for eksempel i retssalen, eller med de erfaringer, du har som advokat? Ikke? Ja. Altså for eksempel i retssalen, hvad er det, du siger, den knugende fornemmelse? Men der er jo også gamle retsrapporter. Jeg kan sige personligt, at der var sådan nogle helt bestemte øjeblikke, som var meget særlige der, ikke? Fordi man må jo sige, at det, der foregår i en dansk retssal, og det, vi typisk ser, foregår i en amerikansk retssal, der er vi jo lidt kedeligere i Danmark. Det er ikke det helt store drama, men det er alligevel en god scene. Hvad er det, du tænker der? Det er en fantastisk scene. Det er en fantastisk scene, fordi at, man kan sige, uanset hvor mange gange man prøver det, og jeg har været igennem hundredvis af retssager, så har man altid sommerfugle i maven, og man kan være fuldstændig sikker på én ting. Hvis advokaterne har sommerfugle i maven, så har parterne det dele med også. Mm. Så folk kommer ind og er underdanige og ekstremt påvirket. Det er ikke altid det positivt, men du ved, som advokat er det så dit job enten at påvirke det til at blive værre eller bedre. Og det lyder måske lidt barsk, men det er jo sådan, det er. Ja. Fordi det er folk, der kommer op på hælene, og man kan bruge dem til noget, hvis der er nogen, du vil have sat ud af kurs. Eller hvis det er dem, du sådan skal bruge til noget, så skal du have dem til at slappe af. Mm. Det er lidt svært, for der er meget på spil, og
podiet er hævet, og der sidder tre fyre i karper, og jeg står også i karper osv. Så det er et stress moment, det der. Ja, og hvad tænker du om det? Altså, det er da min egen oplevelse som reporter i gamle dage, det der med, at det er også et clash mellem, hvad skal man sige, altså det juridisk veluddannede, altså ekstremt ærværdige dommerstanden, altså det høje juridiske Danmark, og så underverden, hvor folk, altså det er et kæmpe clash, ikke? Et besynderligt sted. Ja. Og det er også et spændende sted. Ja. Fordi det er jo det sted, og det minder mig jo lidt om, kan jeg sige, det karatehistorien, ikke? Vi kom ind på bagefter, ikke? Ja. Men det er jo sjovt, når du står på gangene nede på Bredgade, Østerlandsret, ikke? Ja. Så har du jurister og advokater, ikke? Og så har du altså bandefolk og bankrøver, ikke? Og det er deres snitflade, det er derinde. Og det er så spændende. Ja. Så når du går ned og tisser, så ved du ikke helt præcis, hvem det er, du står ved siden af, nej, når du står der bagefter og tørrer hænder, ikke? Nej, og det kan man sige, at altså, det leder os jo direkte ind i bogen, så det, ja, der hopper vi lige et lille smut ind, ikke? Fordi der er jo en, det tror jeg også, jeg vil sige, altså det har jeg også selv brugt i nogle af mine romaner, hvor der har været retssager med, altså toiletterne i retsbygningerne. Det kan bruges til hvad som helst. Det er jo der, alle mødes. Det er der, hvor det foregår. Præcis. Ja. Og det er det også i denne her roman. Jeg har selv taget en pause på toilettet en gang imellem, hvor lige sådan skulle finde ud af, hvordan var det nu? Ja. Så kan man altid sige, at man skal på toilettet, ikke? Ja, og det er det også i denne her roman. Ja, det er det. Og det er her, hvor, hvad skal man sige, ja, altså en af romanens nøglescener sådan set, ja, udspiller sig. Ja. Som vi langsomt får udfoldet. Ja. Ja. Det er rigtigt. Hvis vi skal prøve lige at gå over til kampsportsverdenen, hvad er det så, hvad er det, du har fundet i det miljø, som du tænkte, det kan jeg bruge i en krimi? Altså man kan sige, at jeg er jo født i 1972, og så vi også ganske kort talt om, før at vi trykkede på tænd her. Så er jeg sådan, kan vi sige, en generation, der har oplevet halen af et sus. Ja. Jeg er vokset op i sådan en miljø med kollektiv og venstreorienterede folk omkring mig, og også de der brudte ægteskaber og rod i økonomien. Ikke? Så da jeg ligesom var en ung mand, så var jeg en vred ung mand. Ja, ja. Og jeg var ikke bare en vred ung mand, jeg var også en vred ung mand, der ville have retning, ja, og orden. Og, ja, derfor så tænkte jeg, jura, det må være mig. Og karate, det passer også godt til mig, for så var jeg kun mig selv. Jeg er ikke nogen holdspillere. Og jeg synes, den der kombination var fantastisk. Så jeg begyndte faktisk at trappe op for det der træning, mens jeg læste jura. Det var også fedt at få pustet ud, når man ikke sad med de der tykke, noget vilde bøger, som man skal læse for at blive advokat. Ikke? Og det, der så var så sjovt, det var, at den der karateverden, den bed altså på mig. Jeg trænede på Vesterbro på det tidspunkt, altså sådan en klub, hvor der virkelig var gang i den. Kasoko hed den, familien. Ja. Og det var altså sådan et sted, hvor advokater og tandlæger, fordi sådan en sofistikeret sport, møder bankrøver og hvad hedder det, bandefolk. Og der sker jo det, man tager tøjet af, når man kommer ind. Enten, ja, man har joggingbukser, eller, yes, eller en habit på, og så står man i underbukser, så tager man sin gi på. Så det vil sige, du er ens, når du går ind. Du er kun det, du er, når det hele er blevet skrællet af. Og det bed så meget på mig, det der. Adrenalinen, de mennesker, man mødte der, osv. Så de begyndte også at blive mine klienter. Og venner, mange af dem. Så jeg, ja, kom ikke til at gå på jagt. Jeg kom ikke til at spille golf. Nej. Sådan som man jo gør, når man er advokat for at få klienter. Ja. Det blev de der, ja, som jeg hang ud med. Ja. Samtidig var jeg jo så i den der polerede verden med de høje gulvtæpper og det spejlbanke glas. Ikke? Så den der kombination, det gav en masse fantastiske oplevelser. Ja, jeg tænker også, det du, altså det ligger der jo en eller anden, et eller andet vildt boost til fantasien, okay, synes jeg, det der med, at som du beskriver her, jamen det kunne godt være, at den ene part kom i det fine jakkesæt, og den anden kom i hvad skal man sige, i det typiske bandeornament. Ja. Men når de fik, hvad kalder du det? Gien på, så er alle jo ens. Ja, det er den der traditionelle lærerstrak, man er på, ja, med bæltet og så, ja, videre. Ikke? Og det er vel også et eller andet, der gennemstrømmer menneskesynet i den her bog, tænker jeg. Der er sådan set ikke en... moralen er ikke højere, fordi du kommer højere op i samfundet. Absolut ikke. Og hvad er vi, når vi tager alt af? Selv det, som vi tror er vores personlighed, hvad er der så egentlig tilbage? Ikke? Ja. Og det synes jeg er et spændende tema. Ja. Det synes jeg, man oplever i højere grad i en karateklub på Vesterbro, man gør i et jagtselskab et eller andet sted. Ja. Så det har været en kilde til en masse inspiration. Ja, og Walter, det vil jeg ikke lægge skjul på, at den slags interesser, eller hvad skal jeg sige, dilemmaer eller spørgsmål af eksistentiel karakter, det er ikke helt uvigtigt, at en forfatter har det, og det, for det kan man også godt mærke i bogen. Altså, det er vigtigt af et eller andet sted, at man vil mere end bare skrive en knaldroman, at man godt også vil rejse nogle spørgsmål, som gør, man kan mærke det i dine karakterer, ikke også? Ikke? Ja, dejligt, hvis du synes det. Så, men hvis jeg så også lige må
spørge tilbage til, til det her med det kriminelle. Altså, kan man så som advokat med de erfaringer, du har haft, du har arbejdet som, som forsvarsadvokat med strafferet i, hvad, i et par år? Ganske kort i et par år, ja. Og så har jeg kastet mig over noget andet, men ja. Kan man så bruge det direkte, eller? Ja, det kan man. Ja. Altså, det kan man, og det kan du i det hele taget med advokatværvet, ikke? Fordi at det er jo så, altså, advokatværet skaber jo et rum, hvor folk kan gå ind og sige, hvad fanden de har lyst til. Ja. Altså principielt de mest mystiske og mørke ting. Og jeg har ved Gud hørt vilde ting. Specielt også, fordi mange af klienterne, de er altså kommet derfra. Ikke? Ja. Og man bliver sådan en eller anden form for, nu vil jeg nødigt lyde, som om jeg har stået vandet, men man bliver sådan en eller anden form for præst. Fordi halvdelen af det, der kommer ud, er sagsrelateret. Det har noget at gøre med det, du skal hjælpe dem med. Den anden halvdel, det er bare historie. Ja. Og det sidste er mindst lige så spændende, ja, som det første. Ikke? Ja. Og så den institution, der har været advokat i det der miljø, det gør altså, at filteret ryger fuldstændig af. Ikke? Ja. Specielt når du skal hjælpe dem med noget. Ja. Ja. Så det har været spændende, ja, og er spændende, uanset hvad det er, jeg laver på jobbet. Men hold kæft, hvor har det også været inspirerende i forhold til det at skrive. Ja, det må det være. Altså, det vil jeg ikke lægge skjul på. Der misunder jeg dig altså lidt. Ja. Det må være en kæmpe fond af kildemateriale og historier. Pagtens ark, simpelthen. Ja. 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 Vi skal snakke lidt om Jæger, som jo er din roman, din debut. Ja. Skrev du lige den på et halvt år, eller hvad skete der? Ja, det kunne være godt, ikke? Ja. Ja. Ej, det gjorde jeg ikke. Det der skriveri, det har jeg jo nok haft i maven på en eller anden måde. For jeg kom ud af sådan lidt pussy cigøjnerfamilie. Så må det ikke, at jeg er begyndt at skrive sådan stille og roligt på den der, på nogle ferier for mange, mange år tilbage. Og så har det været, du ved, nogle linjer, der blev til nogle sider, der blev til nogle kapitler. Men det havde ikke rigtig nogen retning, og jeg havde ikke tid til det. Nej. Og så på et tidspunkt for, ja, nu er det nok snart 3 år siden, så tog jeg en ordentlig tur på ski. Og der mener jeg ikke en god tur. Jeg røg ned ad en bakke og ødelagde begge mine knæ rent faktisk. Ja. Og så lå jeg derhjemme og fik en herlig masse morfin og sådan. Spændende, hvad hedder sådan noget, opioider eller hvad det hedder. Ikke? Ja, ja. Og der opstod altså, ud over en masse inspiration, så opstod der også en masse tid der. Og så begyndte jeg at skrive. Ja. Og pludselig så havde jeg 100 sider. Ja. Og jeg tænkte, nu er der en handling. Altså, nu er der en retning og en handling og en karakter. Ja. Og så blev jeg bidt af det. Så selv da jeg kom op og stå igen, så blev jeg ved. Ja. Så jeg har været aktivt, sådan virkelig aktivt 2 år, ikke? Har det taget. Og kan vi tale lidt om, ja, det kan vi jo helt sikkert, men vi skal tale lidt om flere ting i forbindelse med romanen. Vi skal tale om det her med at lave en krimi med et plot, altså som jo handler om at skabe en historie, som er kompliceret og som udvikler sig, der skal være knald på, og som på en eller anden måde også samles, og trådene samles til sidst. Hvordan har du gjort det? Er det noget, du har, altså jeg tænker, det er ikke noget, du har haft totalt styr på fra starten? Er det blevet til undervejs, eller hvad har du gjort? Ja, jeg ved ikke, hvordan erfarne forfatter arbejder. Jamen, jeg planlægger ikke noget, men nej, der er nogen, der planlægger meget. Det er meget forskelligt. Ja, det gør jeg heller ikke, kan jeg sige. Nej. Jeg tror egentlig, at det startede med nogle scener, jeg synes var fede. Ja. Og hvis jeg synes, den scene var fed, det kunne for eksempel være, nu vil jeg ikke afsløre for meget, men jeg har også skrevet en bog til efter den der. Ja, kommer ind på det. Det gør vi. Så har jeg for eksempel altid tænkt på, hvad ville der ske, hvis når jeg sad over i retten, lad os sige det Østre Landsret, der sidder 3 dommere. Der sidder, hvad hedder det, aviser på siderne. Jeg har en modpart, vi har vidner, det hele. Der er måske 12-15 mennesker. Hvad ville der ske, hvis når dommeren siger, nu er det din tur, er bare rejse mig og gik. Ja. Og det er sådan en scene i den nye bog, jeg har skrevet. Ja. Men pointen er bare, at den scene er så fed i mit hoved, så der kan komme historie ud af den. Præcis. Og det er nok snarere sådan, at den bog har udviklet sig, ja, end at jeg havde en forkromet plan. Og så har det været et puslespil. Så på et eller andet tidspunkt skal det jo for fanden ende historie, ikke? Hvor der er en struktur osv. Men jeg har været enormt sådan fikseret på karakterer og scener. Ja. Det er måske, fordi jeg har set 3.000 film eller et eller andet. Jeg ved det ikke, men det er. Nej, fordi jeg gik og tænkte, da jeg skulle ind og snakke med dig, at det kunne også godt være, altså, at man som jurist eller som advokat, som praktiserende advokat, at man, at man jo nok er tvunget til at kunne tænke nogle skridt forud, ikke? Fordi hvis jeg gør sådan, og hvis han siger sådan, hvad sker der så? Version A eller B, eller udvikle, altså, der er de her muligheder, hvis jeg trykker på den knap, så gør modparten det og så videre, at du var super god til at plotte og planlægge, men det er der nok nogle af mine klienter, der må svare på, om jeg er, ikke? Men man kan sige, at den del har jeg jo.
Men jeg skriver ikke på mit arbejde. Nej. Det er mere sådan en sluse. Du ved, ikke? Men det er klart, at det sidste ende skal der være en struktur. Og jeg har også lært meget, hvad jeg skriver den der bog. Ja. Ikke? Fordi da jeg afleverede den, så skal jeg da også hilse at sige, at så bliver jeg også taget i skole omkring strukturer. Ikke? Det er jo learning by doing. Ja, og jeg har jo ikke lært at skrive på den klassiske måde, som enten journalist eller forfatter. Nej, men det slipper du sgu ret godt om med, synes jeg. Tak. Det skal du ikke være. Det er ikke sådan, at man skal have gået på litteraturhistorie eller forfatterskolen for at skrive en roman, selvom der er mange, der tror det. Jamen, det er da godt at høre. Det er fejlagtigt. Så er der to hovedpersoner, to blivende karakterer, som jeg virkelig håber, at vi også kommer til at se mere, høre mere til i fremtiden. Ja. Den ene, det er Hanna, og den anden er, skal vi ikke bare, altså nu for nemhedens skyld, bare kalde ham Patrick Nordstad til at starte? Åh, det kan vi godt kalde ham. Ja. Eller skal vi kalde ham det, han kommer til at hedde, eller skal vi lade folk læse sig frem til det? Det er du, moderator, det er der sidder med anker. Vi kalder ham chefanklager Patrick Nordstad. Ja. I mit hoved er han kendt som Markus. Markus. Jamen, så gør vi det. Vi kalder ham det. Det er jo det. Der ligger en lille tvist der. Ja. Og de to karakterer, altså, hvordan har du arbejdet med dem? Fordi det kan jeg jo lige så godt sige, at det er min klare fornemmelse af den moderne krimi-genre, og jo af krimier, som, altså, hvis folk gider at læse dem, så er det helt afgørende, hvad det er for nogle personer, man har skabt. Og der er ret mange Mofibo lyttere, som lytter til dine bøger. Så der må være noget i de her personer, og det synes jeg selvfølgelig også, der er. Men altså, kan du prøve at fortælle lidt om, hvad har du gjort, der er overvejelser om dem? Ja. Skal vi tage Markus først? Ja, altså man kan sige helt generelt, når man begynder at skrive, altså hvad har man de der 300-350 sider til at afvikle et plot, og til at beskrive nogle karakterer, der skal bære det her plot. Ja. Og det er enormt vigtigt, har jeg jo fundet ud af, fordi jeg har jo ikke bare skrevet 350 sider, bang, så var den. Altså det er jo, man søger tilbage, og så finder man ud af, at den karakter er vigtig, den skal fremhæves på et tidligt tidspunkt osv. Men det er enormt vigtigt, at de ikke bliver endimensionelle. Sorte, hvide, gode, onde. Præcis. Fordi mennesker har så mange facetter. Ja. Det kan være et røvhul ude på gaden, og en sød far derhjemme. Og omvendt, ikke? Ja. Og man kan sige, alle er stærke og svage. Alle er gode og onde. Alle er sorte og hvide. Alt er alt muligt, ikke? Og det, der har været vigtigt for mig, det var ligesom at skabe de her karakterer, som har flere facetter. Det er ikke sjovt med en skurk, der er endimensionel. Nej. Er han sådan James Bond-agtig. Nej, jeg er helt enig. Så man kan sige, hvis vi tager karaktererne, det var det, du spurgte om. Jeg vil straks ud og... Vi tager Markus. Vi tager Markus, ikke? Ja. Inspirationen til Markus var... det er en person, jeg har mødt, kan man sige. Ja. Selvfølgelig er der omskrevet en masse. Det tænker jeg altså, og nu afbryder det, men det tænker jeg altså faktisk, at det er min fornemmelse af stort set alle mennesker i den, alle karakteren i den bog, det er nogen, du har mødt i en eller anden form. Det. Selvfølgelig er de aldrig, der er aldrig et til et mellem virkelighed og fiktionen, men der er nogen, altså det har man en klar fornemmelse af. Ja. Og det er fuldstændig rigtigt, og jeg tror i virkeligheden, hvis jeg sådan skulle sætte nålene op på tavlen, så er han sammensat af måske tre personer, jeg har mødt, ikke? Sådan det ofte vil være, ikke? Og det er jo noget med et menneske, der har en bagage. Og den er tung. Den er rigtig tung i hans tilfælde. Ja. Og man kan sige, temaet i bogen og temaet for ham og den udvikling, det er, at der er ligesom to veje, når man bliver budt et eller andet rigtig tungt. Det er, at man knækker, eller man finder ind til en kerne og bliver stærkere. Ja. Og han er så den sidste. Ja. Jeg skal hele tiden sige, at han blev udsat for lidt af hvert. Jo, altså man havde ikke tænkt, du skulle en vatpik, hvis han var knækket. Nej, så har man nok tænkt, den får du på huset, den der. Ja, ikke? Det vil jeg sige. Ja. Men han bliver udsat for lidt af hvert, helt fra barns ben af. Og det, uden at sige for meget, ikke? Det er svigt og dødsfald og druk. Og, misbrug, det er alvorlige ting. Det er alvorlige ting. Ja. Men i stedet for at knække af det, så har han en eller anden ballast, måske fra sine bedsteforældre. Ja. Måske inde i sin kerne et eller andet sted fra et sted, hvor han ikke ved det, men han søger væk. Ja. Han søger væk og forstår på et meget tidligt tidspunkt, at uanset hvor han er, så opstår der problemer. Om det så er ham, der skaber de problemer, eller om det ligesom er universet, der bare har udset sig ham til at være sådan en cool i et pinballspil, der bare hele tiden skal være i bevægelse fra det ene sted til det andet, så der er aldrig godt og roligt omkring ham. Nej. Så hans mission er at forsvinde. Ja. Og det gør han jo, efter han flere gange fejlslagent har forsøgt at skabe noget rod og noget liv omkring sig selv. Det går galt hver gang. Ja. Folk dør omkring ham, sagt, ikke? Jo, og man kan sige, at han har en dårlig bagage med, men den laver, får han så, hvad skal jeg sige,
Altså, det er happy hour med dobbelt op på, fordi den får han jo bare dobbelt op igen, ikke? Ja, det gør han. Det skulle faktisk næsten være, ikke? Det bliver værre, ikke? Ja. Så, og det kan man, altså, hvis jeg må tage den der, så kan man sige, at der har du på en eller anden måde ligesom skabt fundamentet for, at her er altså en figur, som vi ret hurtigt, vi får, er det cirka over de første 100 sider i bogen, vi får foldet det meste af den bagage ud, som man jo skal. Ja. Og så har vi en fornemmelse af, altså her er en person, der har dynamit nok til at til kunne handling helt i bund. Præcis. Ik? Ja, fordi han er jo en af de mennesker, at selvom livet har behandlet ham skidt, så er han ikke knækket af det. Nej. Han er blevet stærkere af det. Ja. Vel næsten et redskab, om du vil. Ja. Og det er også derfor, at selvom han forsvinder på et tidspunkt i bogen, nu skal jeg ikke sige for meget, så kan man jo godt forstå, at han vender tilbage på et eller andet tidspunkt, fordi han er for vigtig til at give sig på efter de 100 sider. Ikke? Må jeg lige, at give lytterne et indtryk af, hvordan du skriver, og give et indtryk af det her. Altså, der er nemlig, altså man kan sige, en god krimi, nu har jeg selv været inde på det, den skal selvfølgelig have et ordentligt plot, den skal have nogle gode karakterer, men altså gode karakterer er jo ikke bare gode i sig selv, de er kun interessante, hvis de har en eller anden dybde, og dybde skaber man jo ved at give folk et liv, altså en fortid. Mm. Og den har du været inde på nu, at det er en tung historie. Men det er sådan set, synes jeg, rigtig, rigtig godt skrevet. Meget af det, og det er også meget indfyldt. Og her er vi i en situation, hvor Markus han er stukket af hjemmefra, fordi det er helvede til, fra sin mor og fra morens kæreste, som går under navnet Dæmonen. Jeg læser bare lige 10 linjer. Ja. Om natten, når han lå på slagbænken i hytten, og ilden blev til gløder, tænkte han også på sin mor. Han havde hadet hende i mange år for hendes svaghed, fordi hun aldrig sagde nej. For det, som dæmonen havde gjort mod ham, som hun enten ikke havde opdaget eller havde valgt at overse. Men det havde ikke altid været sådan. De havde også haft det godt, selvom livet altid syntes at have været på nakken af dem. Han knugede ofte Adidas-tasken ind til sig, når han gennem disse aftener og nætter i mørket på øen forsøgte at falde i søvn. Han følte sig lille og væk som en nedfalden hasselnød. Altså det synes jeg skulle er, altså det er virkelig fint skrevet. Det er både meget præcist, fordi det har den her dobbelthed, som du selv lige er inde på før. Jamen at, der er ingen tvivl om, at Markus har været udsat for, hvad man kalder, omsigtssvigt i sværvægts, virkelig i sværvægtsklassen. Mm. Men han siger jo, men der var også noget kærlighed, ikke også? Det er jo sådan, livet er på en eller anden måde. Ja. Og så er det meget fint med sådan helt sparsomme, hvad skal jeg sige, metaforer eller billeder, får du altså skrevet det rigtig, rigtig fint. Og det bærer bogen præg af ind imellem. Jamen tak. Ja. Jamen, nu skal du ikke bare sidde og takke nu, nej, du fortæller mig. Ja, det skal jeg nok gøre. Og du har været lidt inde på Markus. Ja, det var Markus. Det er hans, hvad skal jeg sige, bagkatalog. Altså det, man jo kan sige, man tit gør med sine protagonister, som det hedder så fornemt, altså sine helte eller antihelte, hvad man nu kører med, det er, at man udstyrer dem med en masse styrker, og også med nogle svagheder, som gør, at læseren hele tiden har en fornemmelse af, at det her, det kan altså ravne. Mm-hmm. Og kan du prøve at sige noget om det? Altså, Markus styrker, du har været lidt inde på det. Fuldstændig. Altså, da Markus vender tilbage, så er han jo næsten et übermensch. Ja. På et vist plan. Ja. Og man fornemmer allerede på tillidstidspunkt. Han har overkommet det umuligt. Ikke? Og det er han så, ikke? Hans svaghed, ikke? Altså hans kryptonit, om man vil, ikke? Ja. Det er jo, at han, hver gang han lukker noget godt ind i sit liv, så går det i stykker. Yes. Så egentlig taget skulle han leve på den ø resten af sit liv. Ja. Og ikke mere. Præcis. Men sådan er mennesket jo ikke. Nej. Man bliver trukket af noget socialt, ikke? Og ganske rigtigt, lige så snart, at han stikker hovedet op igen, så gør han jo det, han ikke skal, ikke? Snuser kryptonit ind, om man vil, ikke? Præcis. Ja, og det er jo sådan en klassisk amerikansk noir-tankegang, som der, jeg elsker, det vil jeg ikke skjule. Og der ryger han jo ind, og der kommer det der, der kommer så øvrigt en tredje vigtig person, en Rato, serberen, gangsteren, som han har måske ikke et mellemværende med, det vil jeg lade læserne. Ja. Og de, det er jo som to kometer, de ramler sammen. Ja. Og problemet er jo bare, at det er det, han er god til. Ja. Det er det, han kan styre, fordi han har en historik, og han er blevet stærk på det punkt. Problemet er bare, så kommer den anden karakter ind i billedet. Det bløde og det gode, om man vil, ikke? Og her kan man sige, det er jo så Hanna, vi snakker om her, ikke? Jo. Og det er måske overgangen til hende som person, ikke? Ja, lad os tale om hende. Ja. Hanna, jamen, hun er jo sådan set en smule bims. Hun er jurist, ikke? Ja, hun er oprindelig jurist. Ja. Og formentlig også jurist, fordi hun havde behov for det der med orden. Fordi hun er en smule bims. Ja.
Altså hun har noget OCD og, ja. Og har en ekstrem sådan, hvad kan man sige, sådan små cirkler og har behov for at kunne styre ting omkring sig. Det er hende som personlighed. Hvis man tager sådan en person, som har det der kontrolbehov omkring sig, og så udsætter den person for et eller andet virkelig vildt og voldsomt, hvilket hun også har været udsat for, så er det jo som at hælde altså saltsyre ned i et sår. Ja. Så hun bærer rundt på en bagage. Hun har ved Gud dæmoner. Ja. Ligesom Markus, kan man sige. Ikke? Men hun har også evner. Hun har også evner. Hun har virkelig evner. Fordi hun er den der lidt sådan Rain Man-agtige type, uden at det bliver sådan lidt for... Altså, uden at det bliver Lisbeth Salander-agtigt. Altså, ja. Hun er god til at koncentrere sig til, at hun lukker alt andet. Ja, ud, og, det, og man kan må sige, ja. At det er nogle af de her evner, der gør, at hun bliver draget ind i handlingen, nemlig. Og hun har sin gang tæt på politietaten og så videre, ikke? De kan bruge hende til noget. Altså, uden at skulle gå ind i handlingen, kan man sige, så er hun god til at finde noget på et koldt spor, om man vil. Og det er derfor, hun kommer ind i den her sag omkring... Markus, kan vi kalde ham, og deres veje krydses så der, midt i hans opgør med nogle meget farlige mennesker. Altså, vi kunne snakke hele dagen, det kunne jeg i hvert fald helt sikkert med dig. Så du skal lige lov til at sige en lille smule til sidst om handlingen kort. Altså, fordi der er de her to... det er svært at sige noget, uden at sige for meget. Jo. Ja, en mandlig og en kvindelig helt. Ja. Og hvad er det egentlig, det, altså romanen begynder med? Der er nogle mennesker, der bliver slået ihjel. Præcis. Altså, man kan sige... Det starter egentlig med, at en meget prominent og flamboyant politiadvokat forsvinder. Yes. Efter en retssag. Ja. På toilettet. Ja. Der, hvor alting sker. Ja. Og så går en kæde af likvideringer i gang i den københavnske underverden. Yes. Der umiddelbart kunne se ud som om, at der er nogen, der gerne vil tage det store, attraktive narkomarked. Yes. Men man finder hurtigt ud af, at det er mere sådan en eller anden form for blodros. Ja, og man kan sige... En mission omkring noget hævn og et eller andet. Ikke? Ja, og uden at sige, og du får heller ikke lov til at sige ret meget mere om det, men uden at sige for meget, så kan man sige, at de her mennesker, der bliver likvideret, de har én ting til fælles. Ja. Og det er, at de er knyttet i et eller andet omfang til en bestemt person, som på en måde er romanens tredje hovedperson. Præcis. De er knyttet til en serber. Ja. En stor, brutal serber, ja. Som hedder Rato. Ja. Og de har med ham at gøre, alle sammen. Ja. Så der han er altså sådan en fyr, der får bandeledere og rockere til at ligne nogle børnehavebørn. Lad os bare sige det sådan her. Hvor du troede, der var måske 2-3 parter, så er de alle sammen underhundene. Der sidder sådan en kingpin op på toppen. Ja, og det er ham. Ja. Og de er bukserne over ham. Og det er også en karakter, jeg rigtig godt kan lide i kriminalromaner. Jeg har også selv haft et par stykker i min egen. Men Valder, jeg kan jo ikke sige noget om, hvordan den her roman den slutter. Nej. Men jeg kan spørge dig, om man kommer til at møde Markus og Hanna igen, eller hvad der sker i roman nummer 2. Ja, altså jeg kan i hvert fald sige så meget som, at altså, til det første spørgsmål, ja, det gør man. Ja. Projektet fortsætter. Ja. Det er en trilogi. Ja. Og jeg har sat det sidste punktum i næste bog. Sådan. Så det gør vi. Ja. Kom så med dem igen. Ja, og det glæder jeg mig til. Og det vil jeg også sige til jer, der har lyttet til det her interview, og måske har læst Valders bøger, måske har I ikke, så bør I gøre det. Det kan I også glæde jer til, fordi det er helt bestemt den tid værd, det tager at læse en god bog. Arh, det er og det skal man. Så jeg siger tak til dig, Valder. Og jeg siger tak til dig, Jesper.